Yes. Ja, hallo og velkommen til programmet Her er dit liv. Vi har en islam special i dag, og vores æresgæst er Mohammed. Værsgo. Wow. Mohammed, du er jo en profil for religion islam. Kan du sådan kort og præcist fortælle lidt om dig selv? Jamen, jeg er Mohammed og er profeten. The Prophet. Du skal snakke højt. Ja. The Prophet of all prophets. Jeg startede islam og stoppede uvidenhedens tid. Har du andre spørgsmål? Du var ikke så glad for uvidenhedens tid, vel? Nej, det var ikke så godt. Hvad var det, du lavede om der så? Jamen, jeg havde fortalt jo sandheden efter mit religiøse gennembrud. Hvad var det for et religiøst gennembrud? Ja, jamen det elsker jeg at fortælle om. Simpelthen, jeg havde en periode, hvor jeg sådan gik ud i huler. Især sådan en hira-hule, meget glad for. Hvor jeg sad og bad lidt og mediterede. Indtil en dag, en bestemt nat, der kom Gabriel så. Du ved, ærkeenglen. Ja. Og han bad mig så om, at jeg skulle enten sådan fortælle noget nyt, eller repetere noget fra Gud. Man er lidt i tvivl om, hvad det var, der skete. Jeg kan ikke selv huske det, men man er lidt i tvivl om det. Og først så var jeg sådan, nej, det gider jeg egentlig ikke. Det er egentlig ikke mig. Det er ikke helt min stil. Men så overtalte jeg mig så til sidst, og jeg besluttede at gøre, hvad jeg sagde. Og blive profet. Og det har du ikke fortrudt tiden så? Nej, jeg har været meget glad for den beslutning. Tak. Vi har faktisk en gæst mere, som du nok kender. Så vi vil gerne bede om munken. Kommer ind i studiet. Ja, Munk, du er her for at fortælle om legenden og dit møde med Mohammed i ørkenen. Ja, jeg husker det jo som var det i går jo, men det er det jo ikke vel. Nej, det er det jo ikke. Men det var dengang, hvor jeg havde ventet besøg fra karavanen, og de havde der været før, fordi de havde været på nogle opdagelsesrejser over ved Damaskus, og så var de på vej hjem. Og jeg havde læst i en bog, at der så ville ske, eller den havde en hel person med den her gang. Men der var ikke rigtig nogen af gæsterne, der viste nogle særlige tegn. De sagde så, at de havde en lille dreng med, som pelsede deres kameler med. Og ham snakkede jeg så med. Og han havde så et mærkeligt tegn på sin skulder. Og der kunne vi så se, at det var ham, der var profeten Mohammed. Og jeg sagde så til de mænd, der var ved karavanen, at de skulle passe godt på ham, fordi jøderne, de måtte ikke vide noget som helst om ham. Fordi ellers ville de bare prøve at komme til livs. Ja. Hvordan får det dig til at føle? Jeg er så glad for at se ham igen. Det var lang tid siden. Tak til Munk. Ja. Vi har faktisk en gæst mere, som Khadija, din kone. Så hvis du vil være så venlig at komme herind. Jeg skal Khadija, du er her for at fortælle lidt om dig selv, og hvordan det har været at have et ægteskab med Mohammed. Ja, altså vi havde vi har et drømmeforhold. Jeg gav ham rigtig mange børn. Så mange børn, at jeg faktisk glemte at tælle. Men de døde desværre alle sammen i en meget ung alder. Bortset fra den ene pige, Fatima. Hun nåede lige at leve et voksent liv. Det var meget rart. I er ikke så meget mere for det. Jo, altså selvfølgelig, han fik jo rigtig meget. Mange haters og sådan noget. Det var ikke så mange, der troede på, at han var en profet. Men jeg støttede ham rigtig meget igennem den hårde tid der. Det handlede han da godt så. Det gjorde han i hvert fald. Altså, de mange børn taler jo nok for sig selv. Nå, tak for det. Vi skal have Mohammeds anden kone, Aisha. Hej. Aisha, du er her for at fortælle lidt om, du også for at fortælle om dit ægteskab med Mohammed, og hvordan han syn på kvinder var. Ja. Kan du snakke lidt om det? Jo, det kan jeg godt. Jeg mødte jo Mohammed i Medina, hvor jeg kommer fra. Men jeg er jo ikke den eneste kone, han har, fordi han har 11 andre koner. Men det var sådan ret normalt, der hvor vi kommer fra. Men ja.
Mohammed han er rigtig, rigtig glad for kvinder. Og kvinderne er rigtig, rigtig glade for ham. Så ja, faktisk. Jeg ved ikke, hvad du har med kvinder, men der var et kvinderne, jeg har fået videre mange, at de finder en frihed ved det, og det gør jeg også selv. De giver en frihed til os kvinder, som vi bare ikke kan finde andre steder. Tak skal du have. Så vil vi gerne have Mohammeds onkel ind i studiet. Wow. Velkommen. Long time no see. Som man kan sige. Mohammed, du voksede jo op hos din onkel. Og han er her for at fortælle lidt om din flugt til Medina, og så den senere indtagelse af Mekka. Ja, altså, vi levede så sammen i Mekka, men det gik faktisk ikke særlig godt for Mohammed. Han blev, jeg vil faktisk sige, han blev voksenmobbet. Han blev, det er ikke særlig sjovt, det kan du nok huske. Han, altså for det første, så fik han ikke særlig mange tilhængere, og ja, han blev faktisk nærmest udstødt. Så vi valgte i vores tidsregning selvfølgelig, at flytte til byen Ytri, som så senere hen blev kaldt Medina. Og her møder vi så nogle venner, der går faktisk noget bedre, og vi får ligesom opbygget det, vi i dag kalder som islam. Vi får ligesom bygget vores umma, som er sådan et nyt slægtsfællesskab, hvor vi bliver ligesom meldt ud af det andet. Hvordan følte du, da Mohammed indtog? Ja, hvordan følte jeg? Altså, det kan jeg jo ikke rigtig huske. Det er jo lang tid siden. Sikkert glæde. Kan du huske det? Jeg tror, vi er meget glade. Ja, jeg tror også. Så straffer jeg lidt med noget. Det stod du ihjel, ikke? Det der var meget ubehøvet. Ja, men selvfølgelig kun dem, der var ubehøvelige. De andre, der var vi mere på plads. De havde jo ikke gjort noget, så det var helt i orden. Men du skal have tak, Mohammed Sum. Til sidst der har vi en jøde fra Medina, som er for at fortælle lidt om Mohammeds forhold til jøder. Velkommen til. Jeg tænkte på, om vi snakker om forholdet mellem islam og jødedommen, og Mohammeds forhold til jøderne. Ja. Altså, han ændrede nogle ting, som vi ikke synes var så fedt. For eksempel så bestemte han for, at humanen skulle vende mod Mekka, ikke Jerusalem længere. Og så vores hellige dag, sabbaten, har han også ændret. Så det er om fredagen, men ikke om søndagen, som vi har det. Og så vores fastetider er også blevet lavet om. Så han har ændret det hele. Hvordan får det dig til at føle? Det er jo ikke særlig fedt. Altså, man skal jo ikke bare ændre det Gud har lavet. Men Mohammed, du prøvede jo egentlig at finde et kompromis, sådan et fælles grundlag for en religion, ikke? Men det sagde de simpelthen nej til. Så blev jeg jo nødt til at fordrive dem. Trods for en massakre. Ja, ellers slå dem ihjel. Jamen, det var kun en af dem. Der var 3 stammer, ikke? Det var kun en af dem, der... Fordi de ikke gjorde, som du sagde. Ja. Og jeg prøvede jo først. Det var ham, der gjorde, som vi sagde. Altså, det var mig, der bestemte. Har du skyldfølelse? Ikke rigtigt. Fordi, altså, det er jo Guds ord. Gabriel sagde det jo til mig, så jeg er ret sikker på, at det jeg gjorde var rigtigt. Så det er okay at slå ihjel i religionen, så? Jamen altså, når Gud, de vantro, det må man jo faktisk godt. Det har jeg jo skrevet. Så det er jo rigtigt. Altså. Med den bombe, der tror jeg, vi slutter og siger tak for det. Tak fordi I kom.